Hvad er det, du gerne vil? Vil du et eller andet, Bølle? Så må du sige det til far. Hvad er det, du gerne vil? Bølle. Er det altså bare en traktor? Det er bare Hans, der kører derovre. Bølle, hvad er det, du gerne vil? Er det hans hund, du kan dufte? Der er 100 meter deroppe, Bølle, jo. Hvad er det, du gerne vil? Bølle. Hvis du vil noget, så må du sige det til far. Bølle. Bølle. Ja. En eller anden tosset køder, mand. Du kan slet ikke forstå, hvorfor de er så dumme, vel? Hvad er det, du gerne vil? Bølle. Hvis du vil noget, så må du sige det til far. Hvad vil du sige til far? Hvad er det, du gerne vil? Du vil et eller andet, ikke? Du vil et eller andet. Kan du sige det til far? Må far høre. Bølle, er det noget, der har med vand at gøre? Er det noget, der har med vandet at gøre? Det er ikke, Bølle, det er ikke fordi, du er ved i vandet, vel? Vandet? Er det det, du vil? Vil du i vandet? Skal du ned og bade? Skal du ned og bade? Er det det, du vil? Så må du sige det til far. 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 Hvad er det, du gerne vil? Vil du ned og bade? Skal du i vandet? Hold nu op, mand! Er det det, du vil? Vil du i vandet? Skal du ned og bade? Skal du ned og bade? Så må du sige det. Så må far høre det. Vil du i vandet? Skal du i vandet? Skal du i vandet? Skal du i vandet? Må far høre. Skal du i vandet? Det har du altså også været 3 minutter om at finde ud af, Bølle. Nu har far forstået det.